Så når vi tager lige en hurtig gennemgang af hele testsetup'et. Jeg er lige ved at programmere controlleren til at skære alt fra. Jeg har simpelthen disablet alt fra varemag til bremser til check-kontroller. Alt, sådan så jeg faktisk kun har min styring og den skal have noget input for batterierne. Så burde den gerne gå cirka med et par watt igennem motoren. Det er meningen, at når du skal holde stille, så skal du holde bremsen inde. Og ligesom med en bil med automatgear, når du så slipper bremsen, så begynder den langsomt at trille. Så når der kommer strøm til hjulet, så skulle den gerne trille med cirka 25 gange i sekundet, jeg har sat den til. Så det er ikke særlig meget, når den ikke har noget modstand jo. Og ellers er der sat op til, at vi kun bruger den ene motor lige nu. Indeni sidder der 2 motorer, og det er den venstre af dem, der er sat til lige nu. Så hele hall-sensoren er koblet til der, og den hall-sensor, vi ikke bruger, den ligger her. Og se, at det ikke bliver brugt. Og nu vil jeg håbe, det virker.